Hej alle sammen, og velkommen til Sande Ville Family, Sandes hyggehjørne. Så blev det fredag, og det er min yndlingsdag på hele ugen, som I ved. Fuglene piber, himlen er blå udenfor, og jeg har trænet til morgen. Jeg har begyndt at træne ca. 5.000 skridt om formiddagen på mit løbebånd, og det gør jeg 3-4 gange om ugen. Det er noget nyt, jeg er begyndt på, og det er simpelthen så godt for mig. Så jeg kan lige lægge nogle klip ind her i videoen, så I kan se, hvad jeg træner. Jeg kan tage dem på min Instagram, så hvis billederne, videoklippene vender lidt omvendt, så er det altså fordi, jeg lige har taget det fra Instagram. Men så kan I lige se, hvordan det gik med min træning her til formiddag. Og jeg vil også fortælle, at Thomas han ligger lige her. Halløj. Og bliver nusset. Halløj alle sammen. Han har været tidlig op. Klokken er jo ikke mere end 12 om formiddag, men han har været tidligere op og følge børn i skole, og efter en time til to ringer Malle og siger, at hun er faldet i en mudderpøl. Og hans tøj er totalt mudret til, så Thomas må op på skolen igen med rent tøj og sko til hende. Så men sådan kan det gå. Heldigvis er hun ikke kommet noget til. Det var jo det vigtigste. Men følg med på videoen. Jeg optager, laver sådan en vlog i løbet af dagen, så I kan se, hvad der sker. Jeg sidder og ser madprogrammer imens jeg nu til Thomas, så hvis I kan høre noget i baggrunden, så er det de her madprogrammer. Programmer, jeg kan ikke tale i dag. Så jeg elsker at se boligprogrammer og madprogrammer. Ja. Men jeg sætter lige klippene ind, hvad jeg træner. Ja. Så er jeg i gang igen, og jeg er faktisk ret stolt af mig selv. Igen har jeg rundet over 5.000 skridt, og det kan I se lige om lidt her. 5.000 skridt. Og jeg løb, eller går som regel 4,8. Jeg er lige skruet ned for optag. Normalt hedder den 4,8, og hver 8. minut, så løber jeg 1 minut. Så jeg løber, nu kan jeg se, at jeg er næsten gået 50 minutter. Og så løber jeg, når den er 8, 16, 24, 32, 40. Ja, så kan jeg vist godt spise en fredagskage i dag. Uden at tage på, så kan jeg i hvert fald med god samvittighed spise en fredagskage, når vi skal se X-Factor. Ja. Så blev klokken 13.45 på den her fredag, og jeg sov ikke. Det var Thomas, der lige tog en halv time på, mens jeg så nogle madprogrammer. Men nu er jeg oppe igen, og Thomas han skal op og hente Malle og Fia fra skole nu. Og så skal han til Roskilde med dem, og så skal de vaccineres mod coronavirus. De skal have deres nummer 2 vaccination, Malle og Fia i dag. Og jeg tager ikke med. Det er Thomas, der tager med i mellemtiden, så tømmer jeg opvasker. Rydder lidt op herhjemme, for det skal jo også gøres. Og så køber Thomas en påskekage med hjem, hvis han kan finde påskekage hos bæren. Så skal vi hygge i dag, fordi det er fredag. Og I kan jo se på klippet lige før, jeg har jo trænet godt, så der skal jeg nok ikke ved noget ved, at jeg spiser en lille påskekage, nu det er fredag. Og jeg tænker også på, at jeg skal ud i haven i dag og have nogle grene ind, for det er jo snart påske. Ja, og du river mig altså, Milla, med dine negle, ikke? I er virkelig nogle dejlige hunde, men I river mig altså lidt. Og I er så legesyge. Ja, I er så dejlige og så legesyge. Ja, du er også kun et år, ikke? Og du er hvad? 4 år snart, Milla. Du er kun et år. Den hvide hund, Fluffy, er kun et år. Ja, du er 4 år, ikke? Ja. Kom så til mor, leg. Kom så til og Carla. Carla er snart 6 år. Du er vores ældste hund, ikke? Ja, hvis nogle nye følgere er med på kanalen, så må vi lige fortælle lidt om hundepasserne her. Kommer du med den der? Kommer du med den der? Carla og Mil, ej, Fluffy, vær sød. Altså, de her to, de kan godt skændes lidt en gang med dem. Det er noget med hierarki at gøre, men de leger altså også rigtig godt sammen, skal jeg lige skynde mig at sige. Det er ikke noget, der er specielt alvorligt. Nej, Fluffy, hun siger bare mange lyde. Nå, skal ja. Skal du ud og hente børnene nu og videre og få dem vaccineret? Ja. Håber, det kommer til at gå fem godt. Stik. Ja, det tror jeg da. Jeg håber ikke, Malle er alt for nervøs for at blive stukket. Har du tryllecreme med, eller? Nej. Tror du, du... Jo, den ligger vist ude i bilen. Okay. Håber, det kommer til at gå. Kærlighed. Kærlighed. Så vi er orden Malles fuglebur imens. Ja, det skal gøres rent i dag. Og jeg tror, at tager for lige at spule det med en vandslange. Det er en god idé. Og så vil jeg tømme op vasker. Og være lidt praktisk, så det ikke er dig, der skal lave det hele. Ja, tak skal jeg. Og så håber jeg, at du kan finde påskekage. Kunne det ikke være rigtig hyggeligt med sådan, ligesom man kan få en kajkage? Jo. Så kunne det jo være, at man kunne få en påskekage. Det er sagt, en lille påskekylling. Nu har jeg trænet så meget, så jeg må godt få en påskekage. Det er jeg også. In your dreams. Nå,
så er jeg simpelthen alene hjemme med hundebasserne. Det er ikke så tit, det sker, at jeg er alene hjemme i huset. Fordi Thomas arbejder også hjemmefra som læge, hvor han skriver lægeartikler, så vi stort set altid hjemme sammen, eller også er ude at handle sammen, eller også er ude at lave samarbejder sammen. Dejligt at arbejde sammen med sin mand, men nu tager jeg stort på at gå ud i haven og klipper nogle påskegren, og I skal med. Og hundene, skal I også med? Ja. Ja, skal I med ud i haven? Ja, jeg skal bare lige have mine støvler på. Jeg skal bare lige have mine støvler på, ikke? Tag mine store støvler på her. Ej, nej, vi skal ikke gå tur. Vi skal bare ud i haven, ikke? Vi skal bare lige ud i haven. Nu må jeg lige slappe af. Jeg er sikker på, at de tror, at jeg skal ud på en lang tur nu, for de plejer at komme med, og så tror de, når jeg tager støvler på, at det er det, vi skal. I må gerne komme med ud i haven, ikke? Ja, det må I gerne. Det må I gerne, ikke? Og dig, Carla. Åh, du er cute, Carla. Så er vi ude i haven. Hej, hej, hunde. Nej, ja, så dejlig. Ja, ja, så dejlig. Så skal vi finde nogle påskegren. Åh, de elsker at komme og løbe i vores have. Vi står lige her i vores store baghave, og jeg har altså ikke lige taget hundene med rundt, for der er et hund i hækken, og så kan de altså slippe af sted, og det blæser godt. Jeg har fundet nogle påskegren. De der, tænker det er påskegren. Ja, I piver lidt derinde. I må altså lige være inde i forhaven imens, ikke? Mens jeg står her i vores store baghave, for ellers så slipper I ud. Det her påskegren, dem vil jeg klippe og tage med ind i en vase, og så skal I se, at jeg pynter sådan nogle påskegren, der snart springer ud. Ja. Nå, så kom jeg ind igen, og sikke et blæsevejr derude, men jeg fik plukket nogle grene. Man behøver ikke mange grene, man kan bare finde nogle få grene ude i haven, det bliver så hyggeligt. Og jeg har som sagt ikke fået min påskekasse frem endnu, for det er jo ikke helt påske endnu. Men jeg tyvstarter lidt, fordi jeg synes, det er så hyggeligt. Så her er grenene, som jeg så skal have over i denne her. Jeg har fyldt med koldt vand. Jeg har lagt lidt påskeæg her og lidt fjer, for at gøre det ekstra hyggeligt. Her har jeg nogle nye påskeæg, jeg har købt. Jeg synes, de er så flotte. Og nogle små kaniner, vi skal hænge op. Og som sagt er hele vores store påskekasse ikke kommet op. Det er bare lige for at tyvstarte lidt. Og her er de her grene, som vi skal have puttet i. Så kommer jeg lige over og putter grenene i. Håber, I kan se mig. Håber, I kan se mig. Nu skal vi have puttet nogle grene i denne her vase. Og ja, tager lige nogle af de her grene, jeg har været ude og plukke i haven. Putter jeg lige i vasen her. Så bliver det så fint. Og som sagt, så behøver det bare være bare nogle få stykker. Så kan man jo simpelthen pynte så fint. Så kan man bare pynte så fint, så fint. Jeg tror, vi skal give hundene lidt om lidt. Altså no, G-O-D-B-I-D. Jeg siger det ikke højt. Så har det lidt at hygge sig med. Så har det egentlig bare været de her grene, som jeg så skal til at pynte. Ja, jeg tror lige, at vi giver hundene noget. Det gør vi. Nu skal I bare se. Nu skal I simpelthen få noget. Så fik hunden en god bid, så nu er der helt ro på. Og så tror jeg lige, at jeg vil sætte mig her. Og sætter jeg mig lige her. Pynter påsketræet, det ser så fint ud, og jeg glæder mig til, at de her springer ud med sådan noget gult, så bliver det bare totalt påskehygge. Men vi skal åbne de her små søde trækaniner i dag. Jeg håber ikke, kameraet står for langt væk. Jeg håber stadigvæk, de kan se, hvad jeg laver. Jeg åbner de her små søde påskehare. De er simpelthen så cute. Hov, den ene har tabt hovedet. Den må Thomas lige lide. Fordi så er de altså virkelig, virkelig, virkelig bare cute. Ud af sådan noget træ. Så de skal simpelthen på. Og så når vi sidder her og spiser aftensmad sammen, så kan vi sidde og kigge på påsketræet her. Mere skal der sådan set ikke til, før det bliver rigtig, rigtig hyggeligt. Jeg elsker traditioner, jeg elsker at pynte op, og det ved I, jer der har fulgt med i mine kanaler. Når det er jul, så elsker jeg at pynte op til jul, og påske elsker jeg at pynte op til påske. Hov,
Den er altså lidt for tung på den gren der. Så må vi lige finde en gren, der ikke er så tung. Sådan. Ja, og så er der en tilbage, fordi så mange er der heller ikke i. Det gør heller ikke noget. Jeg har heller ikke plukket så mange grene. Så er der lige en, hvor Thomas skal lime hovedet på. Nå, så er der de her smukke nogle, jeg også har købt på nettet. Jeg synes simpelthen, de er så fine. Der skal der også sådan lidt mere på. Som sagt skal jeg nok lige zoome ind på træet til sidst. Så I lige kan se det. Og måske kan jeg inspirere jer til selv at gå ud i haven og plukke nogle grene. Og forberede jer på, at lige om lidt er det faktisk påske. I næste måned er det i hvert fald påske. Vi har i hvert fald påskeferie fra den 9. april, tror jeg, til den, ja, så en uge frem, ikke? Så det bliver så dejligt at have påskeferie snart. Og være sammen med familien. Sidste ting. Vi skal lige klippe prismærket af her. Og så skal I få lov at se påsketræet tæt på. Sådan der. Så kommer jeg til at tage kameraet. Jeg kan altså ikke snakke i dag. Jeg ved ikke hvorfor. Nå, nu skal jeg nok tage kameraet og komme lidt tæt på. Her kan I se påsketræet. Jeg synes, det er så fint, som det står der i sollyset. Små æg hernede og fjer, som hørte med, da jeg købte de her æg. Og så er jeg bare pyntet med lidt påskehar, lidt enkelt. Ja, lidt enkelt påskeæg, og så springer de der grene ud og bliver gule. Det bliver simpelthen så fint. Nå, nu må jeg hellere slå videoen af, for jeg skal til noget, der ikke er helt så sjovt. Jeg skal ud og rense Amalies fuglebur, og jeg skal tømme opvasker og nå nogle ting, inden familien kommer hjem. Og jeg ved, Thomas skal spille ind på gamingkanalen i eftermiddag med pigerne. Men så er det jo rart, at vi ikke skal rydde op, når de kommer hjem, og jeg har klaret det. Jeg er meget spændt, hvordan deres anden stik går. Det kan I nok se mere om på vores familiekanal, Sanneville Family, hvor jeg optager senere i dag. Tak fordi I så med. Rigtig god fredag. Husk at abonnere og give videoen et like og tryk på klokken, så får I en besked, hver gang jeg uploader en video. Tak fordi I så med.